Jo, hvad så YouTube? I dag har Frederik og jeg smidt lidt penge på Unibet for at se, om vi kan få lidt profit på nogle af vores yndlingsslots. Hvis I kan lide gambling-videoer og kunne tænke jer at se mere, så vil vi sætte pris på et like og et subscribe. Og hvis I har nogle andre idéer til, hvilke maskiner I vil se, så smid dem ned i kommentarerne. Det skal siges, at gambling er forbeholdt folk, som er 18+, så husk aldrig at gamble penge, du ikke har eller har råd til at miste. Gambling og betting er ikke en garanteret måde at tjene penge på, men for at underholde voksne mennesker. Ooh, that's a lot of credit, man. How many money? 200. 300. Okay, 300. Ja, 300, sådan er det. Sådan det var. Fuck, det var mange penge. Jeg har aldrig nogensinde spillet for så højt et beløb, bro. Nej, vi har ikke kunne bruge 200, uden det næsten har været halvdelen af vores beløb. Præcis. Oranges. Oranges. Det er orange nu. Nej, Hvis det høje, eller det der jordbær, de er fucket off. okay, fair. Hold op. Det var bare dejligt. Nice. Half money back. Vi lige have givet weed twiggers. Ja, det kunne man godt lige have gjort. Ej, Den vil gerne. det vil jeg gerne lige på sidste spin, tror jeg. Ja, tak. Ja, bare dead spins. Godt så. Ja, bare dead spins. Okay. Hvad er det? Okay. Jo. It's alright, it's alright. It's alright, it's all good. Der kunne godt lige have været max multi på den her, synes jeg. Fordi jeg var sådan en lille X på alle sammen, tror jeg. Så vi mister Vi mister 90 kroner, det er fint. en mere. Okay. Først sidste. Så er det sidste her. Det var ikke max win setup alligevel, det var bare cap. Du prikkede bare. Ja, vi har allerede Ej, jeg kunne godt lige være på den der æble også. Vi har allerede fået flere penge, end vi gjorde før. Det er bare ikke fedt at tænke på. Stjerner. Ej, Og lige kommer fee plum ned. fe plum. Plommehane. Jeg så det slet ikke, det der. Jeg synes altid på Food Party, så er det altid lige et symbol, der lige ødelægger et kæmpe sådan. Et kæmpe hit. Det er så rigtigt. Hvad sker der for, den er så dry lige nu? Ui, der er mange stjerner. Holy shit. Nice. Please mere. Ej, hvordan kan jeg ikke komme på dem der? Ja der. Nice. Jeg tror ikke, der er mere nu. Nej, okay. That's alright. Jeg vil gerne lige catch noget af det op, vi mistede før, tak. Lige ramme med sådan en, der lige pludselig bare giver fucking meget. Uh. Nice. Og Apple Science. Ej, hvordan er der ikke multi? No. Hvordan kan jeg ikke være multi på der shit? Nej, det er fandme klart. Men se, det der jeg elsker ved Fruit Party, går mega lort, og så lige pludselig, Ja. så er det fint nok. Jimmy Hemme. En Jimmy her med, 34 kroner sidst. Hold da kæft. kan jo lige tage en spin på 9 kroner. OCD-killing. Hold da op. That paid. 200. Ja. Yeah. You can't disagree with that one. You can't. Facts. Nuclear. Hjemsen skal bare ramme en kæmpe square, en kæmpe colossal, så vi bliver af. Yeah, fuck nogle shit symbols. Lyserøde. What? Hvad fuck? Bruh. No way, man. That shit trash. That shit ultra trash. Ej, hvor er det Kom ned med nogle... Nej, Oha. wait, det er decent experience. Det Dem vi... nice. Ja, det er nice. Fuck, det var en god wild, det der. Holy shit. Ja, men det lignede godt nok en lort. Ja, det var også lort. lidt den hittede bagefter. Ja. Lyserøde ville være sindssygt. Ej, ikke rød. Man skal ikke gøre det der hver gang, man bare forvandler dem. Lyserød. Gider jeg ikke have. Ui, hvorfor connecter det Ui. ikke to, ikke? Bro, prøv at se. Hvis de der var connected alle sammen, ikke? Det er... Det er 13 der, ikke? Det Ja. er 23. Okay, det er ikke engang så meget. Ej, det er alligevel være glad. Det er jeg være glad for. Ej. Nej.
Poopy. Det er ikke så slemt. Næste kun en halvdar. Nej, No way. fuck det. Og nu er det altså bonanza. Ja, godt Frederik. Jeg skulle fandme lige til sine ordentlige på Lancer. Ikke det der piss James. Fuck James. Død Det er over fandme- James. Ja, fix. Starter ikke med spins. 300. Ja. Fuck. Alex, tryk. Hvad så er der? Ej, hvad fanden er det nu? Weenlocker, det er det jeg sagde. Ej, så skulle vi måske have taget spins, så. Plums. Please. Øv. Det kunne da være meget godt, tror jeg. 69. Very nice. Okay, bort det her. Bye, Okay, jeg ramte berries. plomme, Ja, plomme sgu da. Så vil vi fandme hellere ønske efter. Nej. Jeg er med. Ja, please. Tommel. Ej. Det er det Jeg så ret. Ja. Jeg synes også godt, man kunne se den ikke rigtig lille tommel. Vi tykker. Multi. Ja, nice, please. Ja, nice. Nej, hvor er det godt. Ja, tak. Nice! Det er lige hele vores balance næsten. Og retrigger. Det er en very high X det her, Frederik, tror jeg. Holy shit. Prøv nu en bombe. Nej, no. Nej. Fuck, det er sygt. Shit. Holy shit. Ej, what? Ej, what the fuck? Jeg troede, de ville skulle ramme en mere. Det er også mig. What the fuck, bro? Og så ikke 5 spins tilbage. Det What her, the det fuck? casher vi ud. Ja, Det 100. er sammen. Også en okay Nej, okay. Lidt, det er stadig fedt i crown. Ja, præcis. Shit. Nice. What the fuck? Fuck, det gør godt i dealer, mand. Jeg havde overhovedet ikke. Ej, what the fuck? Ej! Vi har fået 300x i et bonus bare. Det er fandme fedt. Vi bliver lige nødt til at tage en til. Ja, gør det. Bare på 200. Fuck, det er sygt. Holy damn. Skal lige give 8 millioner og 100x igen. 8 millioner likes. Ej. Ikke 3. Skal lige det være med. Ej, en for parkerings. Det er altid sådan en fra at ramme et eller andet simpelt. Ja, fix. Jeg kunne godt lige ramme på, måske. 9 kroner. Hold da op. Det kører. Kom så. Bonanza. Toms. Ej. Lige 2 lollipops. Ja. Yes. Der. Yes, agree. Er det ikke han, vi fik, var det ikke han, vi fik det her 1300x? Jo. Det er så sindssygt. Det er det allerhøjeste, vi nogensinde har ramt. Ja, det er. Det er altså også virkelig højt, 1300x. Vi kunne sende det ind til sådan, du ved, wins of the week, altså. Ja, men det var folk, der vinder flere millioner kroner. Ja, fordi de har høj indsats. Ikke noget overhovedet. Star Ej, bro. Jeg skulle lige til at sige Scatterpay. Multi. What the fuck er det multis her? Ja, så kan du godt. Ja, okay. Ja tak, en gang 3. Hente mere. Oj, Ja tak. Zap. Mere. Fucking lille møgluder. Ja, det var lige voldsomt nok, måske. Ja, undskyld. Ja. Blå. Men fuck rammer blå ikke. Godt. Og de der blå nu. Stjerner. Godt. Blå. Der er ikke mere. Okay. Jo, gul. Retrick, nice. Oh, nice. Nice. Og hvor mange får man retrick her? 5. Okay. Ja, 5. Jeg blev lige lidt i tvivl selv, da jeg sagde det. Fordi man får 15, når man køber dem. Men det vil også være overdrevet at give 15. Ja, og giver hele spillet spil. Det er sindssygt. Wow, what about hidden, man? Åh, der
Der i hvert fald. Jeg tror også en tomler den der. Godt. Grønne. Og det kunne være rart, hvis jeg også lige har ramt de måneder. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Det bliver okay. Lidt mere end... Okay, næsten even. Nej. Oh, Okay. it's not a lot to do. Facts. Ej, surprise den, og så stop den på 8. 60 kroner for det der. Shit. Den kan jeg godt en gang imellem. Godt lige at sætte en stor fed. Det kunne fandme med godt. En på 300. Ja, og skal vi få med de her 4 scatters? Come on, please. Oh, please, please. Nej, Oh. den er så slem. Der er no doubt always sticky Nicky. Diggy all the way. What? Fuck, der skulle være det først. Okay. Her nu. Ja. Ja, please. Så simpelt. Og tensor. Nice. Please. Flere houses. Please. That's good. Nice. Det er profit. Nice. Come on. Kæmpe fed på. Ja, ikke der. Nej, jeg fatter ikke en skid. Nå, fuck it. Jeg skal ud af den nu. Ikke mere doghouse. Jeg hader doghouse på en måde. Hvad med all in på fruit 2? Okay, vi tager en på 300 her. Så tager vi. Og hvis det bliver profit by den her, så trækker vi det ud. Alright. We do that. Yes, sirs. Yes, sorry, ski. Kom nu lidt. Og vi har... Øj. Gjorde det ikke i recheck også, i det mindste. Hvad med... Kommer jeg ikke lidt? Very... Der mangler æbler. Multi nu. Multi nu. Gang 100. Ja, let's go. Nå, 5. Nice. What the fuck? Recheck også. Nice. Nice. What the fuck? Hvordan kan du få 37 kroner? Ja, vi fik en recheck også lige pludselig. Jeg så slet ikke, den kom op på så meget. Der var fucking mange plums og alt muligt. Den lignede basically bare 2 gange eller sådan noget. Holy damn. Og gang 10 på det her, det er så udmærket. Sindssygt. Det skal gå den her. Ja, det skulle vi godt nok. Det tænker man Det ikke er på. altid nemt at sige bagefter. Ja, med hindsight. Ja. Okay. Fuck, jeg døde. Jeg kan lidt mere, hvis det er. Retrigger. Lige ved det. Ej. Og de andre trækker det også. Det skal de gøre. Jo. Okay. Det er okay. Det er okay. Det er meget godt. Okay. Men på en måde så er den egentlig også meget sjov, fordi man sådan... Det er jo lidt sjovt, fordi man sidder og er skide på. Ja, præcis. Men det ved jeg ikke, jeg fandt det ikke fan af. Nej, det er godt heller ikke. Go. Nej. Hvad fuck er det? Den har jeg ikke spillet på før, den. Jo, det er sgu den der, hvor der er... Den har jeg. Stik i ikke. Men den skal ramme nogle af de her stik i. Den skal have noget... Jeg kender den for mange retricks, fordi jeg har set den... Jeg tror det er Prodigy, der spiller den. Den bare rammer retrigger efter retrigger efter retrigger. Kom nu. Bruh. Skal jeg sætte wilds her? Jeg så, der var en wild lige der. Den ligeglad med. Så...
Ja, det er fint. En mere, så. En mere. Et spil. Uh, Og der er retweak allerede. Nice. og så. Ved man, det er retweaker? Ja, når der er 2, så er det retweak. Ja. Får du sådan 3 spil. Tror jeg. I 4. Er det forskelligt, hvor mange spins man får? Nej, jeg tror ikke. Det er bare just. Ui. Ui. Nice. Altså, så er det Kom rigtig så. godt setup, hvis det lige rammer Det, ind her. ja. Kakke 5. Is eller Lige ramme en her. 2 mega gode spins. Eller en retrigger, det vil vi heller ikke tage ud over. Savn den grønne der, ved det op, der har du ikke. Er det ikke tomstemplet, det der? Nice. That's pretty good. Very nice.